Det var også spændende med din kamp. Lige rigeligt nok. Jeg så lige afslutningen der på streamen, ja. Der, så du står skide godt, så står du sådan S5, så han pludselig får timing i hans backgame der. Ja. Det var et svært backgame, han spillede der. Jeg synes ikke, han ramte den rigtigt. Det var meget svært for ham. Så du, jeg havde en 6-2, hvor jeg kunne lave, jeg kunne bryde. Jeg havde 5 spær herfra og så ud, og så kunne jeg stribe, der var stribet, så kunne jeg helt løs på ace, og helt løs derude. Det er sådan, så var det på seminar? Nej, det nåede jeg desværre ikke. Sindssygt, mand. Var det godt? Sindssygt godt. Og jeg kiggede kun på den, fordi jeg havde seminar, altså jeg havde aldrig set den. Man bryder ikke en 5 prime. Og det var den rigtige model? Det var den rigtige, men jeg spillede den ikke. Jeg sagde til højt, jeg har ikke nosserne. Jeg har simpelthen ikke nosserne. Men det var rigtigt. Du skal se den. Du skal se den. Man finder den ikke. Hvordan er procenterne egentlig? Jeg tænkte, at Spiltager med 2-3, der har vel næsten en... Ja, det er 50-50, tænker jeg. 50-50. Ja, så jeg havde kun én prioritet. Ja. Det var for mig til at brænde brækker. Ja. Det var det eneste, jeg ville have hittet. Ja. Intet overhovedet, medmindre jeg risikerede at have dårlige numre selv. Ja. Lige snart jeg kunne løbe ind i dobbelt 3 og dobbelt 4 og sådan noget, så hittede jeg noget. Det skete 2 gange, så fik han fik lige 6-7 mand derovre. Ja. Men det gik. Thank you.
6 to begin with, you roll 6, so it's a recall that I roll before. I need to roll. I
Yeah, yeah, sure. If it touches there, you re-roll. Exactly.